Fuglen har alle dage været et symbol på frihed. Og engang, der var den også at finde i Liberal Alliances logo, men det er den ej længere. Skal det ses som et symbol på, at Liberal Alliance har forladt en liberal politisk linje til fordel for en mere nationalkonservativ ideologi? Liberal Alliance har jo notorisk været kendt som et parti, der er liberal, men for nogle år siden, der forsvandt den frihedssymboliserende svane fra logoet. Skal vi tage det som et symbol på, at Liberal Alliance er blevet mindre liberal og mere nationalkonservativ? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi skal tage det med et gran salt, og det egentlig er en sådan en grafisk årsag til det egentlig, at man egentlig bare generelt som partier bliver mere og mere minimalistiske i deres partidesign. Men det er jo klart, at selvom fuglen den er væk, så lever den jo stadig. Nogle år siden, der forsvandt den frihedssymboliserende svane fra logoet. Og skal vi tage det som et symbol på, at Liberal Alliance er blevet mindre liberal? Nej, altså jeg synes egentlig ikke, at vi nødvendigvis er blevet mindre liberale i Liberal Alliance. Altså, jeg tror grundlæggende, så skal man erkende, at der er også bare nogle grundlæggende måder, tingene hænger sammen på, hvor man ikke bare kan gå ind fra dag 1 og indføre total liberal politik. Vil jeg ønske, at Liberal Alliance rykkede sig i en mere liberal retning og tættere på lavspolitik? Ja, det vil jeg nok. Det vil egentlig være meget rart. Men jeg synes stadigvæk, at der bliver holdt fast i nogle af kerneværdierne. Nok med politikersvar. Nu skal vi have en konkret vurdering af såkaldt liberal politik. Saki, hvis du sådan skulle rate, hvor liberalt det er, at man indfører sindelagskontrol ved tildeling af statsborgerskab, hvad vil du så give det for en skala på 1 til 10? Altså ved tildeling af statsborgerskab giver det jo sygt god mening, fordi hvis du er dansker, skal du også bevise, at du rent faktisk tror på det danske demokrati. Du kan ikke deltage i et demokrati, som du ikke tror på. Du kan ikke deltage i nogle værdier, som du ikke engang tror på, og derfor skal du ikke få statsborgerskab for de værdier, du ikke tror på. Er det en 9'er, eller er det en 7'er, eller en 5'er, eller? Altså nok en 9'er, ja. En 9'er, okay. Vi kan jo altså konkludere, at Liberal Alliances medlemmer stadigvæk mener, at de er partiet for frihed, ansvar og optimisme. Men nu er det store spørgsmål, hvor er frihedsfuglen dog forsvundet hen?